For mig at se er dette koncept en af de mest lovende hjælp-til-selvhjælp-projekter, der findes. Der er brug for en filmdokumentation af skolens virker og videre at vise dens betydning ude i landsbyer, hvor eleverne kommer fra. Jeg håber, at der snart laves en film over hele dette projekt, som kan lægges ude på YouTube. Og landsbyen har sikret de der unge, der kommer her. De har 2 hektar hjemme i landsbyen, når de kommer tilbage. Og gennemfører en høst, hvor deres forældre vil se, hvordan det går. Og så kommer de andre til de unge og siger, hvordan gjorde I det? Og det er formlen, fordi hvis du siger til din far, du skal ikke gøre det sådan, så siger han, kan du komme væk med dig, jeg har altid vidst, hvordan man gør, jeg har altid gjort det sådan. Det, at de har den jord, hvor de får lov til at arbejde, det er aftalt på forhånd, det betyder, at det lykkes for dem. Og altså med andre ord, de andre ser, hvordan det går. Altså hvis du har en, du underviser her, og han ikke gør tingene ordentligt, så er du ikke tilfreds som underviser. Men hvis du ser, hvordan det lykkes for dem, når de kommer hjem og har deres andelsgruppe derhjemme, så bliver du glad. Der har vi så altid, når vi har kunnet, når vi har fået noget, lavet en vold af laterit, og der skal også bruges cement, så vi forhindrer regnvandet, der altså, som man siger, kommer løbende her. Altså, vi kalder det igen en bulig. Altså, de der forbedrede vandhulssystem, som vi så et lille bitte eksempel på derhenne. Og vi siger til de unge, hvis du laver sådan noget tilsvarende på din mark, så får du opsamlet det vand, der løber af frøene i en moringa. Dem kan man bruge direkte på huden som et hudprodukt, hudplejeprodukt. Og hvis man tager bladene fra moringaen, tu mets quelques grammes dans ton la bouteille, il y a le bouchon là. On met une quantité quand tu veux manger, tu mets à l'intérieur du. Hvis man bare tager lige så meget som en almindelig kapsel, man har skruet af en flaske, den indeholder, og kommer det ned i sovsen. Eller i det, du nu laver, det kan jo også være ris. Der er meget jern i. Le calcium. Og der er kalk i. Donc si tu consommes ça, c'est comme si tu as pris beaucoup d'un verre de lait. Det er lige så sundt som at drikke et glas mælk, eller spise en appelsin. Voilà. Så hvis der er underskud på sunde, spiselige produkter, så kan du løse mange problemer ved at have moringa hjemme.